Men. Peter, nu skal det til det. Det hele, det i bund og grund jo handler om, at vi flytter til Aarhus med et talkshow. Vi skal have Jylland tilbage. Og hvordan gør man det? Ja. Er der nogle steder, vi kan kigge hen for at lade os inspirere? Jeg er glad for, at du spørger. Man skulle næsten tro, vi havde det. Man kunne kigge til Spanien, fordi der har de lige præcis holdt en folkeafstemning ned i Catalonien. Et sted, du jo er faktisk kender i, må vi sige. Jeg vil sige, jeg er ekspert. Jeg vil sige, jeg er Cataloniens ekspert. Ellers sige kender. Jeg har kørt et semester på det katalanske universitet. Kender. Jeg er ekspert. Og nede i Catalonien, der har man holdt et lille lokalvalg, og nogle af dem, der så ud til faktisk at løbe med sejren, det er dem, der går til valg på simpelthen at løsrive sig fra resten af Spanien. TV-avisen er selvfølgelig på sagen. I den spanske region Catalonien bliver der valgt nye politikere til det regionale parlament i dag. Men det virkelige tema ved valget, det er, om Catalonien skal være et selvstændigt land. Og de står til valgsejre i dag. Det var da en spændende tanke. Fuldstændig. Løsrive sig fra centralmagten. Løsrive sig. Og leve af egen økonomi og omsætning. Eget flag, egen valuta, egen statsminister. Kunne man gøre med Jylland? Det kunne man. Men hvordan vil det egentlig se ud? Ja, det vil se fantastisk ud, tror jeg godt, vi kan sige. Vi har selvfølgelig lavet et lille tankeeksperiment. Vi får et fint gæst lige om lidt. Vi har, inden vi kommer så langt, lige lavet en lille forklaring til alle jer, der måske sidder nu og tænker, Jylland, hvad er det egentlig for et apparat? Det vil sige, det alle noget? Jer på Sjælland, alle jer på Djævlund, det her det er public service, kun til jer. Monte Carlo forklarer. Jylland, det er det der sted, du kører igennem, inden du kører over til Otto Duborg, Flækgaard og handler. 29.770 skønne kvadratkilometer. Men Jylland er andet og mere end pløjemarker og døde udkantsbyer. Her kan man få havudsigt for samme pris som en halvandenværelses med bad i kælderen i Indre København. Her bliver tingene ikke bare foræret. Her er ingen metro, intet kongeligt teater og slet ingen udendørs filmvisning af den prisvindende sydkoreanske billedmager Park Chang-wooks seneste mesterværk. Og ja, der er en letbane på vej. Ja tak. En letbane. Samtidig kan man snart ikke se vandet i København for bare broer. I Jylland, der skal man bruge 20 år på en enkelt lille motorvej til Silkeborg.